Hej, så drenge piger, Chillhunter RedMX her. Og okay. Jeg har egentlig ikke rigtig fået arbejdet lidt, men jeg har fået mine en masse guld. Hvad siger du Minecraft om? Skal jeg selv fortælle det? Jamen okay. Ja. Jeg fandt en glitch, som jeg prøvede. En duplikeringsglitch. Den er iron her. Jeg starter med 42 vist, eller sådan noget. Og så duplikerer det. Og jeg kan godt vise måden man gør det på. Gør det bare med de her golden apples. Før havde jeg 1 til at starte med, nu har jeg 32. Det, så vil jeg være et stykke tid siden jeg har gjort det. Man gør sådan her. Så gør du sådan her. Og bliver sådan set ved. Og nu er jeg ikke hurtig nok. Jeg gør lige uden at snakke samtidig. Jeg forklarer det bagefter. Okay, jeg prøver at forklare det nu. I kan se, de ligger her jo. På jorden. Og det er, at de er sådan strakt ud-agtige. Så skal du gå ud, og når du kommer ind, så er den duplikeret igen. Sådan der. Så prøver vi. Nu er den straks sådan ud nede i billedet. Godt så. Skal vi se, om det virkede. Det virkede ikke den her gang. Det er simpelthen bare blive ved, og så lige ved, så kommer det. Jeg har lige gjort det. Jeg ved ikke, om den virker nu. Nej, vi bliver bare ved. Kan så. Jeg tror stadig ikke, den virker. Åh, det kunne godt være, den har gjort det der. Kan så. Jeg tror ikke, det virker, den er heller ikke. Nej. Så sidder man rigtig bare, ja, du har sikkert rigtig meget snit. Oh my god. Men det har jeg ikke. Nej, jeg har ikke. Fucking lort. Hyggelig. Oj. Nej, virkelig. Så prøver vi igen. Mm-hmm. Se! Sådan der. Ingen snyd. Ingen fucking snyd. Jeg har bare duplikeret den. Jeg vil selvfølgelig ikke duplikere ting sådan hele tiden og alt for meget og sådan noget. Det er mest af alt sådan, hvis jeg lige har brug for en eller anden bestemt ting, at jeg... Og jeg ikke har så meget af den, at jeg så nok vil duplikere den. Og hvorfor fuck i fuck helvede er det her fucking usymmetrisk. Øj, jeg kunne slå mig selv ihjel. Ja. Men det var sådan set egentlig bare det basic, jeg vil vise i den her video her. Det var, at... ja. At jeg har duplikeret en masse ting. Og jeg spiller på den her verden, også selvom jeg ikke optager. Så det, I faktisk, I skal være egentlig være glade for, at I får lov til at se med på mit map. Fordi at, ja, det er mit map, så. Eller det er, ja, det er den, jeg spiller på offline også, eller offcam. Nu er jeg altså lige... lave lidt fucking bimsy-boing her. Skal se om jeg kan huske det. Dude. Det kunne jeg fucking. Nice. Så er det bare lige. Et pat back, sir. Flop. Og egentlig, så kan man faktisk tage. Og fucking. Hvad det hedder. Lave noget fucking sygt armor. Eller en syg pickaxe eller noget. Og så bare duplikere den så mange gange. Jeg tror, at jeg vil gøre det. At når jeg får en enchanted gear pickaxe, der er rimelig god. Det jeg gør, det er at jeg må duplikere den én gang. Og så skal den navngives sådan et eller andet duplicate.
pis noget, tænker jeg. Bare sådan. Sådan, jeg holder pickaxe nok i hvert fald. Så går vi lige ned og miner lidt. Og jeg, i dag, der vil jeg faktisk ikke speede det op. Fordi at, jeg vil gerne sidde her og snakke. Mange fucking torches. Oh my god. Åh, der er kul her. Så vil jeg bare lige en bedre kul. Kan vi lave nogle torches, vil jeg magte, jeg kan vente på det der. Sådan her. Og jeg sidder egentlig lidt af helvede til her. Jeg skal fandme have fat i en ordentlig gamerstol, fordi jeg begynder at få den i ryggen ved at sidde på den her gamle stol. Som ikke er klam, men jeg sidder rimelig godt i den, når det er, man sidder lidt så tilbage, men det er ikke lige sagen, når det er, at jeg optager. Så sidder jeg gerne, fordi jeg sidder med hovedet helt op i mikrofonen. Nej, hvad fanden fandt Iron? Vi har bare ikke brug for Iron, vi duplikerer bare. Ej. Jeg vil prøve at spille uden at duplikere alt for mange ting. Det er bare, det er sjovt. Altså, for eksempel, hvis man står lige og mangler en enkelt diamant, fordi man skal have et eller andet vigtigt, så kan jeg godt finde på, at vi tager én diamant og duplikerer kun den ene. Ah, der er mere kul her. Men skriv, hvad I synes om det. Det må I sgu meget gerne. Som jeg har sagt, hvis der er nogen, der ikke kan have det, at jeg duplikerer tingene, mener det er snyd sådan noget. Det er egentlig ikke snyd, for det er noget, der er i spillet, at du kan gøre det. Så det er sådan, jeg ser på det. Men altså, det kan godt være, at jeg har det på en anden måde. Men jeg er lidt ligeglad, altså jeg er godt, hvis det er, I synes, at du duplikerer lidt for meget på et tidspunkt, hvis jeg gør det, så skriv det, for så skal jeg nok lade være, altså det synes bare, det er skide sjovt at gøre, fordi at, ja, du kan få utrolig mange ting. Vi kan duplikere et fucking drageæg, og det har jeg så tænkt mig at gøre, det er helt 100. Jeg vil gerne have sådan museum med drageæg og sådan forskellige ting, og så stadig have et stående inde i huset. Men der er vist en eller anden bug, jeg ved ikke om I har set Zach Yemseys video. Der var der en eller anden bug på et tidspunkt, han havde et drageæg, men der var stadig et i endet. Jeg tror det var, at han sagde et eller andet med, at det var måske fordi at han havde opgraderet sit Minecraft til 1.8. Men jeg har spillet 1.8 siden det kom ud. Jeg har faktisk spillet 1.8 siden pre-releasene. Så ja. Hvorfor har jeg så meget crap på mig? Hvad det her? Det var fucking bare om. Gør vi sådan her. Lav bare lige lidt torches. Sådan her. Så har vi lidt torches. Jeg har lige prøvet at se, om jeg kunne optage noget Prey. Det kan jeg ikke. Så det er lidt nederen. Det er fordi, jeg har købt Prey. Det er et first person shooter. Jeg ved ikke rigtig, hvad det handler om, men jeg købte i Kvickly Tønder for en 10'er. Men jeg kan desværre ikke optage det, for det kunne jeg ikke over Steam eller noget, og det, ja. Men jeg er næsten helt 100 på, at jeg kan optage Diablo, for det har jeg også købt. En eller anden expansion til det. Så jeg skal lige have købt selve spillet først, før jeg ser den på. Nice. Og så vil jeg nok også komme til at optage lidt Diablo. Men lige for tiden, der har jeg faktisk kun den her Minecraft Let's Play kørende. Og så Rift. Fordi jeg kan ikke overskue, hvis der kommer mere på en gang. Og hvis jeg så samtidig mister lysten til det. Det er grunden til, at der ikke er kommet Skyrim ud endnu. Det er, at lysten til spillet har ikke været der. Åh, fuck, det laver der alarmer.
Åh, der er fucking redstone. Jeg sætter lige noget lys, så I også kan se. Så mister jeg sikkert det hele hjem lidt. Jeg vil lige nødt have det der i forvejen. Oh my god, det kan jeg ikke. Fuck dem der. Hallo? Gud, snak. Hvad? Den der smider vi væk. Det der smider vi væk. Den der smider vi væk. Sugarcane har jeg masser af. Blomster har jeg masser af. Godt. Så har vi plads til lidt crap igen. Oh my god, det gjorde bare ikke det der vel. Selvfølgelig gjorde det det. Hvorfor skulle jeg da ikke gøre det? Altså virkelig. Nej, vi tager almindelig stone. Almindelig sten. Kobbelsten. Kobbelstone. Fuck, mit liv. Jeg kan ikke snakke. Oh my god. Virkelig. Fucking bad. Åh, hvad? Der er lidt iron her. Meget nice. Og her er der noget lava. Det kan være, vi er heldige, hvis vi graver lidt rundt om, at der er diamant. Det håber jeg, der er. Sådan her. Så den der lys. Jeg synes ikke, jeg kan høre mere lava. Åh, der var mere lava. Hvad lager vi på? Okay. Vi er på lag 11, så burde der være en chance for diamant. Så kan jeg lige se, så støder vi ind i diamant. Det vil være så nice, det vil. Vi har også et sted nu, hvor vi kan hente obsidian, når vi skal have en enchanting table og sådan noget. Hey, vi skal have en diamant pickaxe så hurtigt som muligt, fordi jeg vil altså helt vildt gerne til nether. Så jeg kan komme ud og udforske min verden lidt mere. Jeg er nemlig bare netherhop og shortcuts sådan. Shortcuts fra ned og sådan det. Hvad, jeg kunne faktisk godt tænke mig lige kravle lidt mere rundt her. Jeg hørte et eller andet sted, så en video med at hvis det var at du gravede rundt om jern, der ligger tit flere års ved siden af hinanden nemlig. Så chancen for at vi finder noget, den burde være der, man. Jeg tror sgu ikke, der er noget. Wait, shit her. Vi kunne tage det der kul, man. Næh. Sådan her. Så hakker vi bare lidt videre. Jeg ved ikke lige, hvor interessant det er at se på det her, men jeg synes, det er meget hyggeligt, at jeg bare sådan kan sidde og snakke samtidig. Ja. Guld. Ej, hvad har vi da fundet her? Ej. Vent. Fuck, der er meget udforsk. Fuck. Vent. Deroppe har jeg vist blokket af, tror jeg.
Okay, skal vi lige gå tilbage her og så lige fange redstone? Oh god. Sådan her, så vi fanger lidt redstone, så tager vi lige noget guld. Og vi tager jern. Det tager jeg med stone pickaxe. Og jeg kan. Så. Så tager vi lige noget guld. Ej, jeg er sulten. Jeg har bare sådan i 2-3 dage nu bare haft rigtig meget lyst til chips, altså. Sådan helt sindssygt meget lyst til det. Men jeg har bare ikke taget mig sammen til at købe nogen. Sjovt. Fuck, hvor er det nice det der. Var der ikke også noget mere her? Jo, der var. Det var lige det, der var. Hey, egentlig. Nu fik jeg en idé. Kunne vi teoretisk set ikke bare... Oh my god. Sådan lave en mine hernede. I stedet for, at vi graver hele vejen ned. Tror jeg altså, vi gør. Sådan, så laver vi bare vores mine hernede, nemlig. Så begynder vi at grave ud her. Oh god. Sådan her. Ej, der er dejlig lava. Så. Så er vi jo... Så har vi fået lavet vores mineskagt. Det er meget godt. Ja, det er altså, åh, jeg kan lugte mad. Og man kan jo altid bare sådan lave flere mineskagter sådan den vej. Det tror jeg så kommer til, når jeg laver den her lang nok sådan. Godt nok, sådan, det... Ja, nice. Jeg synes, det er sjovere cave, men... Det er også fedt nok at mine, fordi at sten, det kan jeg godt bruge til... What the fuck? Prøv lige at lægge mærke til herude. Jeg ved ikke, om I kan se musen, men... Det er bare sådan black. Og sådan sort. Det er altså underligt. What the fuck? Hero Brian, gå væk. Og så kan jeg lige se en storm bag mig. Klar med vandet. Fuck. Okay, nu sidder jeg og giver mig selv nøjeren på. Det er det værste af det. Ej, jeg tror sgu ikke rigtigt på, at han er der, men... Ja. Diamant! Fucking diamant! Åh, oh, fuck, hvor nice. Der er fucking lava her et sted. Altså virkelig grimme lava. Der er mere. Hvor fuck helvede i lorteland er de? Eller det. Fordi jeg vil altså ikke lave ned i krydderne, når det er, jeg hakker det her. Hvad fuck er chancen for det der, mand? Virkelig altså. Okay, vi hakker. 1, 2, 3, 4, 5.
6. Oh. Prøv lige 6 diamanter, mand. Ej, hvor nice. Det er fandme nice. Så. Hvad? Min mission, den er fucking fuldført i for i dag. Så er det bare op af minen. Ja, det er så. Fuck, hvor nice, man. Hvad fuck er chancen for? Virkelig. Jeg skal sætte gelænder op. Hvad fuck er chancen for, at jeg bare lige graver sådan få meter, og så er det bare den der diamant, yubi. Virkelig altså. Hvorfor fuck lavede vi ikke en diamant pickaxe dernede? Skulle vi kraftigt med at tage noget obsidian til at starte med? Lol. Nu sidder jeg og overvejer, skulle man duplikere det? Det vil være lidt snyd, synes jeg selv også, men... Okay. Vi får et forsøg... Nej, vi får tre forsøg på at duplikere det. Jeg vil have duplikeret den. Nej! Jeg failede, tror jeg. Ja, jeg failede. Kom så sidste gang. Ja. Vi er. Jeg krydser fingre. Nah, goddamn. Nederen. Okay. Jeg vil lave en aftale med mig selv og jer derude, at hver episode må vi duplikere whatever item vi vil. Men vi har kun tre forsøg til at gøre det. Og hvis det lykkedes første gang, så må vi gerne gøre det de to andre også. Jeg skal bare lige huske. Godt så. Jeg laver en pickaxe. Godt så. Fuck cobblestone altså. Godt. Nu har vi en diamant pickaxe. Og den er kisten selvfølgelig fuld. Hvad fuck er det for noget? Hvad skal der ske? Stille vælges bare den der. Godt så. Så tror jeg egentlig også, at jeg vil til at slutte den her episode her. Så tak fordi I så med. Ja, prøv lige at vente. Jeg fejler. Hvis I kunne lide hvad I så, så husk like, comment, del og subscribe. Og så har jeg ikke andet at sige end tak fordi I så med. Og vi ses i en kommende video. Hej hej.